Der ligger en strandet kaskelot her, som har ligget her i nogle dage nu. Og de har simpelthen så stort et tykt spæklag, de her kaskelotter. Så når de begynder at rådne, så kan de ikke komme af med deres forrådningsgasser. Og så bliver de altså pustet op som en ballon, eller en bombe. Og så kan de potentielt være farlige. Så vi har faktisk lige punkteret den.